sammen. I dag på den her YouTube-video skal jeg lave en video, hvor jeg går ud på en legeplads. Vi ses. Som I kan se, går jeg nu derhen. Som I kan se. Der er også sådan noget der. Jeg glæder mig bare til, at vi er der. Som igen. Jeg gad bare godt lige at vise jer det her træ. Det er sådan et gammelt æbletræ. Så jeg står ved. Og som I kan se, er æblerne helt deroppe. Så ja, kom, lad os gå videre. Amen. Vi kan se alle sammen, at der er en lille skade. Jeg prøver lige at gå hen til den. Så I kan se en anden lige der. Den er lige derinde. Lige derinde. Den er lige derinde. Se, den er lige der. Det er altså lidt sjældent, man ser sådan her, at man kan gå så tæt på en skade. Så ja, nu går jeg ind på legepladsen. Sæt sammen, i dag skal jeg købe på os. Og så kan jeg ikke sætte sammen. Nå, men i hvert fald. Vi skal prøve. Men er det svært? Hvor er det hårdt, mand! Ej, hvor er det hårdt, mand! Ej, hvor er det hårdt, mand! Nu når vi op på toppen af bjerget! Ja! Åh! Oh.